Mit navn er Kasper Møller. Jeg er automatiktekniker og lærling. Vi er ude af noget, der hedder Postriksrut. Det ligger i Hvidovre. Grunden til, at jeg melder mig til kurs, det er fordi, at jeg mener, at vi kommer ind i en mere og mere digitaliseret verden, hvor alting foregår på sociale medier og video. Så jeg tænker, hvis jeg kan få et forspring ved at og allerede på forhånd kunne vide, hvordan man klipper og klister i videoerne, så ville det være rigtig dejligt. Indtil videre der har vi lært, hvordan man ligesom laver filmen, så altså fanger serien så høje, så man ikke ligesom bare klikker videre til næste video.